Hej, Philip fra Bikeshoppen. I dag skal vi snakke om vores Highway læderjakke. Vi får utrolig mange forespørgelser på den legendariske Evalds læderjakke, som du måske husker fra gamle dage. Vi har fundet en jakke, der minder lidt om. Den er i rigtig lækker kvalitet og har en super pasform. Lynlås er i kanon kvalitet, både på ærmer og på jakken. Lynlåsen er placeret ovenpå, så vi ikke ridser tanken. Bælte findes ikke her. Der er bespændinger i siden. Ingen ridser på tanken. Der er 5 lommer placeret på jakken. 3 udenpå og 2 indvendige. Der er en lomme der, en lomme der, en lomme der, en lomme der og en lomme der. Rigtig god dybde i lommen. På kolde dage kan man lukke jakken helt til, og det gør man sådan her. På de varme dage kan du lyne op, så du får vind ind. På siden er der action bag med ventilation i, så der kommer luft ind, samtidig med at jakken også kan give sig en lille bitte smule, så du ikke sidder med jakken op under ørerne, når du kører. Af ekstra beskyttelse er der i albuer og skulder D3O beskyttelse. D3O er noget af det allerbedste beskyttelse, der er på markedet. Samtidig med, at det er super blødt og komfortabelt at have på. Du kan næsten ikke mærke, at det er på, når du sidder i jakken. I jakken er der plads til et rygskjold, men det tilkøbes ved siden af. Highway-jakken kommer fra størrelse small til 5XL, og de er store i størrelsen. Jeg er ca. 1,78 høj og vejer 84 kg, og det her det er en størrelse small. Er det her en jakke for dig, så kan du læse mere om den inde på hjemmesiden, eller du kan komme ned i butikken, hvor vi står klar til at hjælpe dig med at finde den rigtige størrelse. Det var vist det, der var at sige om Highway-jakken. Vi ses i shoppen.